Betyder charme, idyl og frihed noget for dig? Så skal du virkelig til at følge med lige nu. Fordi her, der får Morten Korch stemning altså fuld skrue. Velkommen til vores vej nummer 3. En ting, den her bolig mangler. Og det er altså familien, der skal bo her de næste mange år. Kunne det være din? Skynd dig at give mig kald, så vi kan komme ud og se. Den skal virkelig opleves. Vi ses!